Når vi er der, så kan vi lige så godt kigge lidt på vores familiebed her. Og her har vi så forskellige lækre planter. Det her det er rucola. Det er noget kål. Det er noget andet kål. Her skulle der gerne komme nogle tomater. Det får vi lige se. Og her har vi vist nok nogle persille, tror jeg det er. Nej, det er koriander. Yes.